nu gør det. Kan du google? Hvad hedder sådan en der? 200 M. Jeg tænker lidt, om vi skulle have haft en stik her. Ja. Hvad gør dig glad? Hvad der gør mig glad? Søde piger. Det gør mine børnebørn. Og være sammen med mine venner. Mad. Altså familie. Mad. Med mine kammerater, tror jeg. Det er nok det åbenlyse spørgsmål. Tusind tak. Ja, selv tak. God dag til dig. Lige måde. Okay, så vi starter med at fortælle, hvem er I? Ja, jeg hedder Niels Hansen, og jeg er 19 år. Jeg skal lige tænke. Jeg er 19 år, jeg går på en STX. I min fritid maler jeg. Jeg hedder Svante, og jeg går på STX i Silkeborg, og i min fritid spiller jeg musik. Ja, vi har ikke set hinanden i lang tid, så nu mødes vi lige. Catch up. Nu kan jeg ikke tale på begge vejen, men vi gør lige film. Film er altid rart at se. En god film. Comfort-film. Musik. Være sammen med venner. Det lyder... Hvad var det godt svar? Det var godt. Det var godt svar. Hvad tænker I, når I hører ordet livsglæde? Fordi livsglæde. Det her lige nu, det er ret glædeligt. Og hvad er nuet? Det lyder som en ret sådan stor størrelse, synes jeg. Men det er bare at hænge ud og slappe af med vennerne, synes jeg. Jeg synes ligesom, man skal prøve at lægge sin energi i der, hvor det giver mening. Fordi at jeg er selv en meget ængstelig person. Men jeg er ligesom også kommet til anerkendelse med, at det ikke er alting, jeg kan gøre noget ved. Og det er okay. Jeg synes, man skal prøve at gøre en forskel, men der, hvor det ikke ligesom giver mening, der skal man ikke slå sig selv for meget oven i hovedet. Tror jeg vil sige. Jeg er enig. Du er helt enig? Jeg er enig. Du er så klog. Det er godt. Hej. Hej. Det var i loppemarkedet. Ja, det gør vi. Ej, hvor hyggeligt. Hvem er I? Jamen, vi er 3 drenge fra Samsøgade Skole, og jeg er Sigurd, det er Carlo og det er Viggo. Ja, vi er 2 søsken. Og du kan fortælle, hvad du hedder. Jeg hedder Conny, og jeg er 83. Ja. Og jeg hedder Lis, og jeg er 76. Vi, Har lavet det her? det synes vi er sjovt, ja. Ja. Var det sjovt at prøve at lave business egentlig? Ja, og det er vores anden gang, så vi gør, ja, og så lige der sparer vi sammen til en Djurs Sommerland-tur. Hvis vi kan komme der. Ja. Ja, vi har været til bankospil. Ja, ja, vi har vundet. Ja, så det er det da, ja. Vi har været sammen med en masse mennesker. Ja. Og nu står I lige her og kigger på blomster. Ja, Hvem skal I købe blomster til? os selv. Ja, det gør vi til. Ja, vi køber altid blomster, hvis der er noget hyggeligt med. Ja. Det kan vi godt lide. Altid friske blomster. Det kan vi godt lide, ja. Hvis nu at man har haft en lang og kedelig dag i skolen eller sådan noget, så synes jeg, det er meget fedt bare at komme hjem, måske spise en aftensmad og ligesom gøre, hvad man vil bagefter det. Jeg tror egentlig bare, det komme hjem og spille musik. Ja. Det kan jeg godt lide. Det kan jeg også. Det giver virkelig meget livsglæde for mig. Jamen, vi har så meget at rende om. Vi har ikke så mange dårlige dage, så det er ikke dem, vi samler på. Vi gør gymnastik og sådan noget, ja. Hvordan vil I definere livsglæde? Hvor man er glad i livet. Ja, hvor man egentlig bare har det godt og slapper af. Nu i morgen, der skal jeg til gymnastik med børnehavebørnene. Og så er de jo rundkreds der. Og så gør vi gymnastik bagefter med dem, der er demente og sådan noget. Det er rigtig dejligt at være med til. Ja, det er det. Ja. Men altså livsglæde, det er, og det er at man står op om dagen, ikke? At man har det godt. Det har det godt, ja. Man har det godt, og man har en god familie, og man har en masse gode venner og alting. Det er jo fantastisk. Vi har børnebørn. Ja, det er så dejligt. Ja. Har I sådan oplevet gennem jeres liv, at
jeres definition af livsglæde har ændret sig? Ja, yes. Nu har jeg en meget syg mand, så det var ikke så sjovt. Så det kunne jeg godt mærke, da jeg flyttede hjemmefra, at det blev bedre da. Livsglæde, ikke? Ja, for jeg var syg, og han... Terminale år her ham. Ja, det var lidt hårdt, ja. Det vil jeg sige livsglæde. Liv går videre. Ja, det er så fint, ja. Hvorfor de svarer deres hund? Hej. Må vi spørge jer om noget? Ja. Et enkelt spørgsmål. Ja. Vi vil bare spørge, hvad der gør jer glad? De her to. Dem her. Ham der. Og hende her. Primært. Vores woofer. Vores hunde. Ja. Og andre folks hunde. Og andre folks hunde. Hunde generelt. Ja. Jeg hedder Alfrida, og jeg er et menneske, som bor på jorden. Altså, jeg er på vej til at gøre noget, der gør mig glad. Ja, jeg er nemlig på vej til yoga. Ja, vi har købt nyt tøj. Ja, vi har faktisk lige været inde og danse lancier. Og jeg tror ikke bevidst, at det ville gøre mig glad, men jeg synes egentlig, det var meget sjovt. Så griner man. Dejligt. Jeg har hørt musik, og det var ret dejligt. Og så dansede jeg lidt i mit køkken. Laver en dejlig kop kaffe og slapper lidt af. Jeg går til en tur, kommer lidt udenfor, hører noget dejlig musik. Jeg kan godt lide at se en film eller læse en bog, bare for at sådan komme helt ind i en anden kontekst. Jeg kan også godt glad og godt tilpasse at gå en tur med min hund, eller spise noget mad, jeg godt kan lide. Ja, jeg dyrker motion. Ja, løber en tur, eller så snakker jeg med nogen, som jeg er tæt på. Det plejer også at virke. Sådan dage sammen med sine veninder, sådan, hvor man hygger og sådan griner. Livsglæde for mig er nærmest sådan en følelse i kroppen, som om man har kraft og saft og næring til at stå op og tage imod livet, og være åben over for, hvad livet måtte bringe. Måske bare noget med at være sådan generelt tilfreds med sin tilværelse. Ikke sådan være glad hele tiden, men bare sådan at være omgivet af mennesker, der gør dig glad og lave noget, du nyder. Hyg på strået. Shopping. Man har sådan en ro indeni, tror jeg, og man ikke sådan nødvendigvis skal skynde sig nogle steder hen. Hverdagen. Dan Tyrell, han snakker om hverdagen. Jeg kan godt lide at have en god hverdag. Det er jo vigtigt for mig. Sådan en indre følelse af, at jeg har lys bag øjnene, jeg er klar på at hilse livet velkommen. Jeg føler, at glæde er et stort begreb, som man kan sådan tolke på mange forskellige måder. Men jeg føler, at der er mange parametre, der ligesom ligger ind under livsglæde. At man, det med at have det basale, som venner og familie og mad og sådan noget, er også en del af livsglæde. Og så det, man så ligesom kan gå ud over det, altså som hobby og skole og sådan noget tilvalg, det føler jeg også er en del af min livsglæde i hvert fald. Det kan jo også bare være små glimt af noget, altså livsglæde. Altså så skinner solen lige en dag, og du får den perfekte øl, eller altså et eller andet. Det behøver jo ikke at være sådan 100% generel godhed i verden. Altså sådan, ja. Jeg tror altid, der er mulighed for at finde en eller anden form for glæde. Der er vel altid et eller andet lyst punkt i en mørk tid på en eller anden måde. Jeg hedder Malte, og jeg er fra Aarhus, og lige nu går jeg på højskole, Krabbesholm Højskole. Jeg tror, at det giver mig glæde at være sammen med mine venner, og også at gå en tur og høre noget musik, og sådan komme lidt ind i sig selv faktisk. Det tror jeg skal gøre mig glad. Definere livsglæde. Jeg tror, livsglæde i hvert fald for mig er ligesom at have nogle rigtige mennesker omkring sig. Og bruge tid på de rigtige mennesker, og bruge tid på sig selv. Ja, det tror jeg giver mig allermest livsglæde i hvert fald. Efter skole. Ja, det har gjort os glade. Ja. Små glæder i livet, føler jeg. Vinterbade, jeg vinterbader meget. Det gør mig enormt glad. Hygge med venner. Hygge med venner. Sådan grine. Ja. Og bare sådan... Få en øl. Være tilfreds over, at man er i live. Sådan, det er alle de der små ting, som gør livet specielt. Jeg havde sådan en dag, hvor jeg var på vej hjem til min farmor. Og så sådan, jeg havde lige fået snakket med min praktikplads, at jeg havde fået pladsen. Og solen skinnede, og ja, hvad ellers. Sådan, jeg tror bare, jeg synes, sådan, der var livet bare godt. Det var sådan en følelse af, at livet er bare godt. Okay. Ja, og når man lever sådan i nuet, synes jeg. Altså sådan det der med, at man ikke tænker på fortid og fremtid, men man bare sådan er til stede.
lige nu og her. Efter man er blevet ældre, så føler det meget de små ting. Det er ikke så overfladisk. Ja. Siger vi. Men is, det kan jeg også gøre meget.